Goddag, goddag. Hej. Nå, jeg hører, I er rent stresset her. Ja, det er vi jo altid. Ja, sådan er det. Hej, Marianne. Hej. Møde dig. Ja, vi har da set. Vi har da hilst på hinanden en enkelt gang, ikke? Ja, det ligger jo i sagens natur. Når man selv lever i det, jeg kalder for den handicappede familie, så er det jo ens arbejdsområde, rent ud sagt. Og det har jeg altid oplevet. Lige fra Thomas blev syg, har jeg altid følt, som et kendt menneske ligger der den forpligtelse at videregive noget erfaring. For det er den eneste måde, man kommer videre på. Og der kan man, synes jeg, ikke hverken tillade sig at skåne sig selv eller ens barn. Fordi ærligt talt, man ved ikke ret meget om mennesker med handicap, hverken i det her land og slet ikke ude i verden. Men grunden til, at jeg nævnte Nairobi, det var jo fordi, vi har talt om det. Vi har jo de her ungdomsgrupper i Nairobi, og slumfader, som arbejder med marginaliserede børn og de handicappede. Ja. Men jeg synes, det er glimrende at begynde der, fordi netop specielt fordi jeg faktisk lige har været i Kairo, så der er ingen grund til lige at gå ind der. Jeg vil jo gerne, men jeg ved godt, at I siger, det er svært, jeg vil jo gerne i virkeligheden til de slumbørn i Indien. Fordi dem har jeg jo stødt på. Altså, jeg er jo personligt en stor beundrer af Lone, har fulgt hende igennem mange år og hendes kamp for Thomas. Og det, som vi håber på, det er jo selvfølgelig, at med det engagement, hun har, og den lidenskab, hun har, at hun så kan få folk med sig, når hun tager ud for os og blandt andet holder foredrag. Ja, jeg vil tro, at de tager i hvert fald 3 kvarter. Det vil jeg tro. Ja. Og så starter jeg jo med det digt, jeg har sagt for dig engang af Halfdan Rasmussen. Og så handler det vældig meget, at jeg taler faktisk kun om børn og kvinder. Generelt. Ja. Børn og kvinder handler det om. Ja. Og så er det altså på sådan 16 sider her. Men, og det er fra Bangladesh, Bangladesh og lidt fra Indien, tror jeg også, der er. Og også fra Afrika. Ja. Det er de 3 lande, jeg har klippet ud fra. Lone er engageret og lidenskabelig og nærværende og passioneret, og hun kæmper for børn, og hun har været rejst jorden rundt og set de mest forfærdelige ting. Altså, vi vil jo rigtig, rigtig gerne rette fokus på de projekter, som vi jo har mange af i Nairobi omkring handicap. Selvfølgelig. Ja. Der er det, jeg oplever netop, at mennesker med de virkelig tunge handicap, de er ofte institutioneret så knugende, så de ser, altså vi kan huske, at vi så Rumæniens børnehjem. Jeg drømmer aldrig om otium. Jeg drømmer om, at jeg kan få tid til 14 dages ferie. Men det er da fordi, mit fag betyder så meget. Jeg er jo formidler, og jeg vil kede mig ihjel, hvis jeg ikke arbejdede. Hver rynke har jo sin historie nærmest. Så. Og som skuespiller er det jo også godt, fordi man kan jo bruge sine forskellige rynker, og hvad man ellers kan få ravet til sig hen ad vejen, ikke også? Det vil være løgn at sige, at jeg ikke kan se, at hun er blevet ældre, for så vil jeg så fordi mit eget syn er svækket enormt. Selvfølgelig kan jeg det. Jeg synes egentlig ikke, at Lone har ændret sig. Og selvfølgelig er hun blevet ældre, men hun har ikke ændret sig. Nogen bliver ældre på sådan en måde, at man ikke vil aldrig genkende dem på gaden. Altså, ligegyldigt hvad vil jeg genkende Lone på, jeg ved ikke, hvor 100 meters afstand. Hun er stadigvæk, synes jeg, ung at se på, ung af sin udstråling, ung af væsen, måden bevæger sig på. Og hun har ikke ændret sig overhovedet i sin fokuserethed, sin dedikerethed. Hun har altid et projekt, hun gerne vil opnå, ikke? Og hun kæmper altid for noget. Eller mod noget. Så. Ja, må vi håbe, vejret holder. Det er vist godt nok tøj til det. Så. Nej, jakken vil jeg også have med. Sådan.
Nej, hvor er du smart. Nej. Jamen kære, se hvor er du raffineret. Hvor er det sødt. Goddag, goddag. Nej, hvor er det dog delikat. Ja, jeg passer også i farven. Det er min svigersøn. Ja, det er min. Hej, svigersøn. Ja, du svigersøn. Hej. Må jeg ikke få en rosa i stedet for? Jo, fordi den passer bedre til mig. Den er? Ja. Ej, hvor er det pæne. I lige måde, yndige piger. Jo, tak. Om en rolle om året, det er også foredrag. Det er den portion, jeg har brug for. Er det fra Nørregård, der er kommet? Velkommen til København. Tak. Jeg håber, de har haft en god rejse. Lad bare deres bagage stå her et øjeblik. Værsgo. Bagefter går vi ned i køkkenet og ser, om vi kan redde lidt aftensmad til dem. Nå, det er så den dygtige frøken Nørregård fra Ringkøbing, der har fået amtmandinde Bruns legat. Vidste de, at amtmandinden var med til at starte skolen her? Ja, det har mine forældre fortalt. Nå, og jeg er glad for, at de skal gå her. Men jeg forstår, at de også har meldt dem til et studenterkursus. Husholdningsskole om dagen, studenterkursus om aftenen. Ja, man har mange kræfter, når man er ung. Men det skal jo lige kunne lade sig gøre. Rent praktisk, ikke? Jeg synes, det har været en meget elegant og meget morsom aften. Revy er jo for mig noget mageløst, fordi det var der, jeg startede. Jeg giver jo ikke op, fordi det er jo det, der er min trang. Så du opgiver jo ikke det, du lever livet for.